Sigurd der er på whistle. Bolaños. Lars Jakobsen kommer i et overlap. Fremragende løftet frem, der Lars Jakobsen får tippet den ind foran her, og den er altså meget, meget giftig, den der. Boring får fat i den her. Schwarz og Brock Madsen er inde i feltet, den bliver lagt ind der, hvor Schwarz kommer. Tager den til sig, det klimrende af Ronny Schwarz det der, og så er det ikke ret meget, det mangler for, at Nikolaj Brock Madsen kan glide den ind i nettet. Det er godt, det er. Broden forsøger at få den ind der til Claudemir, som også prikker den videre tilbage. Claudemir, det er småt, det der. Nikolaj Jørgensen afslutter, men den går lige akkurat ved siden af mål. FC København bliver lagt ind her, hvor den så kommer til Daniel Broden, der afslutter. Oh, ja. Det her fantastiske ind på stregen af Fischer. Mærket lagt ud, den får måske lige en tand for meget, og de holder den i spil her, og så fart på der hos Fischer frem af banen. En der mod Brock Madsen, 1-0 til Randers i en fantastisk kontra, som de får lavet herinde i første halvleg til tillægstid. Jamen, timer han fuldstændig sit indløb. Helt korrekt, Nikolaj Brock Madsen, og perfekt er det den uden chance for Vilan i FCK-mål. Andet mål i sæsonen af Nikolaj Brock Madsen, som jo selv sætter det i gang op ved banens midte med sin aflevering ude i siden. Spiller så meget godt ud af FCK'ernes pres her. Ja, det gør de meget bedre end i første halvleg i hvert fald, lige nok til det her. En rigtig god tur her, godt kommet ned af Johan Wieland, der får reddet forsøget her. Bengtsson med et noget bedre indlæg den her gang. Et rigtig godt til gengæld det her, efter det mislykkede indlæg her for lidt siden. Nikolaj Jørgensen træk ind i banen. Afslutning over mod det lange hjørne der. Og den ordner Peter Friis så i målet. Den bliver lagt ind der. Og der kan Peter Friis ikke rigtig komme til, og den bliver så sparket væk der ind på stregen. Det er giftigt, det her for Randers. Ja, det tror jeg på. Her ser vi lige hjørnesparket fra tidligere. Nikolaj Jørgensen vender rundt. Får den tilbage her. Lars Jakobsen prøver at liste med frem. Han står her, Lars Jakobsen. Kæmpe mulighed. Og Lars Jakobsen mindst handen for første gang i umindelige tider her. Men jeg skal da love for, og det er jo fremragende lavet af Nikolaj Jørgensen, som i den her situation ikke rigtig kan finde plads, men alligevel får den lagt over til venstre ben. Og ekstra bitter, der er det jo selvfølgelig fra Anders FC, som har kæmpet heroisk i den her kamp. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.